Hvilke fag beskæftiger I jer med på jeres studieretning, og hvad er jeres bedste oplevelse i de fag? Vi har biologi på A, og så har vi kemi på B, eller Vi har matematik på B, og vi idræt har, på B kan man også have. det kan man også have, og så er der også noget, bliver suppleret lidt af noget, som kaldes biotech, Ja, som det er er rigtigt. lidt over i noget mere computerfagligt. Ja. Ja. Så, og vores bedste oplevelse, det må være, der er så mange, ikke? Altså. Der er så mange, men altså, der var i hvert fald en gang, hvor vi har lige haft et forløb om kræft, hvor en fra vores klasse, som hedder Bruno, simpelthen gik op til vores lærer. Må jeg ikke nok fremlægge i aflagen, hvor der er. Og aflagen i forhold til klassen er den cirka 3 gange så stor. Det er sådan en stor sal. Det var ret sjovt. Han spurgte også, om man måtte gøre det med en maske på, men det fik han ikke lov til. Men ja, vi har det rigtig sjovt. I biologi.